Når der skal vælges nye døre og vinduer, er 3 ting afgørende. De skal harmonere med husets arkitektur og visuelle udtryk, de skal sikre en maksimal varmeøkonomi, og de skal være lette at rengøre og vedligeholde. Hvidbjergvinduet har over 30 års erfaring i fremstilling af miljøvenlige og vedligeholdelsesfrie vinduesløsninger, så vi ved, hvad vi snakker om. Kvalitet, design og god service er en mærkesag for Hvidbjergvinduet. Sikre leverancer af kvalitetsprodukter, der holder hvad de lover, er for os den bedste måde at få glade og tilfredse kunder på. Hos Hvidbjergvinduet går innovation og ny teknologi hånd i hånd med gedigent håndværk. Vores produkter fremstilles i Danmark og er alle kvalitetscertificeret af Dansk Vinduescertificering, hvilket også betyder, at der er 5 års garanti på vores produkter. Hvidbjergvinduet producerer efter ordre og har et moderne og fleksibelt produktionsapparat, der let kan tilpasses kundernes krav og ønsker. Vores produkter tilgodeser både et funktionelt og æstetisk behov, og vi tilbyder et væld af muligheder, der passer til alle typer huse. Aluminium ude, træ inde, plast med høj isoleringsevne, lavenergiglas som standard, slanke klassiske profiler, der sikrer maksimal lysindfald. Overalt er der kælet for detaljer og finish. Vores kundeservice består af et velfungerende team. Vi har salgskonsulenter i hele Danmark, som i samarbejde med vores salgskontor og serviceafdeling samt vores servicemontører står klar med rådgivning og service. Derudover sørger resten af vores dygtige og engagerede medarbejderstab for, at dit valg af Hvidbjergvinduet som en seriøs og professionel leverandør bliver indfriet.